Hej og velkommen til Almindelige YouTuber, og i dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, er det bare min mening, det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert, det er bare, hvad jeg synes om denne her YouTuber. Så en eller anden sted, så synes jeg bare, at vi skal gå i gang, og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav den her video en kæmpe, kæmpe stor like. Så ja, lad os gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal kigge på, er en, der hedder Peter Nygade, Nygård, Gade, ting. Og ja, hvad er du for en? Du er en YouTuber, som der pakker Pokémon-kort op, Yu-Gi-Oh-kort op, fodboldskort op. Så du er en YouTuber, som der pakker ting op, kan man sige. Jeg synes, at du gør det rigtig, rigtig godt. Der vil komme nogle videoer op til sidst, hvor det I kan se nogle klip fra ham. Så faktisk, jeg kan ikke se, at der er noget galt i det, som du laver. Men det kan måske godt blive kedeligt. Det her, det er en YouTuber, som der er til dem, som der godt kan lide Pokémon-kort, Yu-Gi-Oh-kort osv. Det, som jeg kan sige, det er, at jeg har ikke så meget forstand på Pokémon-kort og sådan noget. Jeg har jo selv en hel masse Pokémon-kort her, som jeg har begyndt selv at gøre. Hvor det, jamen det kan jeg godt se, at det er hyggeligt. Men jeg kunne godt se dig måske gøre nogle andre ting, uden at lave Pokémon-kort op. Eller Yu-Gi-Oh! Jeg ved ikke, hvad du skulle gøre. Måske Wish, hvor du køber nogle mærkelige ting derinde. Køber Pokémon-kort der, eller Yu-Gi-Oh-kort, eller køber mærkeligt dimser og sådan noget, og så pakker det op, eller noget, for at der kommer nogle forskellige ting, så du får andre folk ind til dig, og så siger de også, jamen du laver også, hvor du pakker Pokémon-kort op, hov, det ser meget interessant ud, eller de siger, nej, det er sgu kedeligt, vi unsubscriber. Det er bare for at få en anden slags flow ind på din YouTube-kanal, hvor du måske kan lave nogle andre ting, som måske er i samme univers, men alligevel er det noget andet. Jeg ved det ikke 100%, fordi jeg synes en eller anden sted, at du gør det rigtig, rigtig godt. Du lyder som en person, som der har en god personlighed, som sagt. God lyd. Fine nok videoer. Jeg kan ikke sige, hvad du skal gøre. Så der er faktisk ikke så meget at sige til din YouTube-kanal. I kan få lov til at se nogle klip for ham, og så kan I jo så selv bedømme, hvad I synes. Så gutter, så er det endelig blevet tid til, at jeg ligesom åbner den kasse, jeg ligesom trailede for sidste gang med en masse Yu-Gi-Oh! Kort i. Og her er nogle af kortene, der var 4 eller 5 mapper, jeg ved ikke, hvor mange der er i. Der er 4 eller 5 mapper, dem tænker jeg bare at gå igennem sammen og ser, hvad der er i, som jeg fik for en af mine venner her den anden dag. Og jeg tænker bare at gå igennem her. Jeg stiller lige herned, så kan I... Så, og det der Elementum Hero her. Og det ved jeg, at folk ligesom er mega samler objekt på, så de skal helt klart ud og til grading med PSA eller CTC. Og så er der nogen her, og han har simpelthen bare sat det i en glimorden her. I kan tage og se her, alle mulige sindssyge kort. Alle mulige sindssyge kort, og mange af dem, de er i voldgod stand. Voldgod stand, de er aldrig blevet taget ud af mappen, og der er flere af dem heromme. Og heroppe er der også nogle flere Elementum Hero her, som I kan tage og se. Og jeg synes bare, at de er voldfede. Jeg håber selvfølgelig, at de kan få en PSA 10 eller 9. Ja, og det var så anmeldelser af YouTuber. Og det var faktisk den aller sidste video, som der var der. Eller YouTuber, som der er deltaget. Det er jeg selvfølgelig ked af det over. Men sådan er det jo bare. Jeg håber på, at I vil deltage i den her anmeldelse af YouTuber. Som sagt, så er der en link nede i beskrivelsen, hvor I kan deltage. Og så kommer I så ind på denne her video, bum, hvor jeg lige forklarer reglerne og sådan noget. Så ja, der er ikke så meget mere at sige. I må have en pragtfuld dag, så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel.